Ældre må vende sig til snavs. Sådan lyder forsidehistorien på Frederiksborg Amtsavis i dag, og den fortæller, hvordan forvaltningen i Allerød Kommune har regnet på, hvordan man kan spare på de ældre i kommunen. For de fremover kun gjort rent og vasket tøj og sengetøj hver 4. uge, er der lidt basører at hente til glæde for den kommunale økonomi. Det er en ganske tidstypisk historie og et fint eksempel på, hvilken glæde en kommune kan have af sine akademiske medarbejdere. Ingen kan som djøffere, det populære udtryk for jurister og økonomer, regne ud, hvad man kan spare ved kun at vaske sengetøj hver 4. uge i stedet for hver 3. eller 2. Det her er P1 Debat. Vi sætter i dag djøffernes rolle i samfundslivet til debat. Er djøfferne velfærdsstatens trojanske hest? Eller er de i virkeligheden limen, som holder vores samfund sammen og tager vare på, at budgettet holder vand? Og hvad betyder det for den politiske debat og beslutningsevne, at djøfferne efterhånden fylder godt i både debatten og i Folketinget? Det skal vi vende de næste 45 minutter. Mit navn er Christian Skov. Velkommen til. Telefonen er også åben til programmet på nummer 80 20 80 00. Jeg vil især gerne høre fra dig, som selv er djøffer og ansat i det offentlige eller aktiv i politik. Kan du genkende billedet af dig selv som en kold hånd, der fortrænger de varme hænder i den offentlige sektor? Ring, hvis du vil bidrage til debatten på nummer 80 20 80 00. Og her i studiet, der har jeg 3 debattører. Lars Kvistgaard, formand for Djøf Offentlig, og Djøf, det er fagforeningen for jurister og økonomer og samfundsvidenskabeligt uddannet. Velkommen til dig. Tak. Jeg har Dennis Christensen, formand for FOA, Fag og Arbejde, fagforeningen for sosu-assistenter og mange andre såkaldt varme hænder i det offentlige tjeneste. Også velkommen til dig. Tak skal du have. Og så har jeg Jens Jonathan Sten, stifter af tænketanken Cevea og chefredaktør for netavisen Pio. Velkommen. Tak. Og lad mig starte med dig, Jens Jonathan Sten, for det er nemlig dig, der har kaldt djøfferen for velfærdsstatens trojanske hest. Hvad mener du med det? Jamen, jeg skal selvfølgelig starte med at sige, at jeg selv er djøffer. Men jeg synes, vi har set en tendens til, at vi har sådan fået en forestilling om, at hvis vi skal effektivisere, hvis vi skal skabe en bedre velfærdsstat, jamen så har vi brug for stærkere styring, stærkere systemer til at kontrollere velfærdsmedarbejderne, og vi har brug for flere djøffer i forvaltningen til at forvalte og diktere, hvad det er for et arbejde, der skal udføres. Og når jeg siger en trojansk hest, så er det ikke, fordi vi ikke har brug for djøffere, men så er det for at stille spørgsmålstegnet ved, om man kan få for mange djøffere, om djøfferne kan komme til at lave det forkerte, og endelig også, om der ikke er andre veje til at skabe en mere effektiv velfærd. Og det tror jeg blandt andet handler om, at vi skal have sat nogle af medarbejderne lidt mere fri, have lidt mere større tillid til, at kernemedarbejderne i den offentlige sektor, i velfærden, faktisk godt kan selv, og måske faktisk også kan bedre, hvis de får lov til at sætte dagsordenen en lille smule mere selv, og får lov til at udføre deres arbejde, som de sådan set har faglige kompetencer og er uddannet til i lidt højere grad end i dag. Og Dennis Christensen, du benytter også gerne enhver lejlighed til at lange ud efter djøfferne og de såkaldte kolde hænder. Men er det ikke bare simpelt brødnid, fordi der kommer flere akademikere i kommuner og regioner og færre af dine medlemmer? Jo, det kunne man egentlig godt sige. Altså, der kommer flere. Der er kommet rigtig, rigtig mange flere. Selv efter kommunalreformen, hvor de mange kommuner blev lagt sammen til 98, så blev administrationen lagt sammen, men vi har ansat langt flere djøffere. Og det kunne man selvfølgelig godt sige var brødnid. Det er i hvert fald brødnid på vegne af de borgere, der har brug for den danske velfærd, den danske service. Fordi de, der ansættes nu som djøffere, det er jo ikke dem, der er ude og leverer lige præcis det, der i mine øjne er kernen i velfærd. Altså den aller inderste kerne, som handler om, at der står en borger, der har et behov, og overfor ansigt til ansigt, der står der en professionel ansat, som har både viden, erfaring, faglighed, uddannelse osv. i rygsækken, og som uden at der står en djøffer ved siden af, eller en leder ved siden af, skal kunne bruge det faglige skøn til at gøre det rigtige i den situation, så vi får håndholdt velfærd, i stedet for at få sådan en samlebåndsvelfærd. Og jeg synes i virkeligheden, det store problem med djøfferne, udover at der kommer rigtig, rigtig mange, og de koster rigtig mange lønkroner, så er det jo i virkeligheden, at vi slår mulighederne for at lave den håndholdte velfærd. Det der med, at det ikke er størrelse 42 til alle, det slår vi i stykker, fordi er der noget, djøfferne kan, og det er jo ikke for at angribe Lars' medlemmer, men er der noget, der kan, så kan de kan det, der kan måles, vejes og tælles. Og det er jo det, der er ens, det er det, der kan standardiseres. Det er lige præcis det modsatte, vi har brug for. Hvis vi skal videreudvikle velfærden, så skal vi jo gøre den personlig, individuel og håndholdt.
Og Lars Kvist, Kvistgaard, så er det vist din tur. Har vi her gang i den sædvanlige tilsvining af djøffer, eller har Jens Jonathan Sten og Dennis Christensen fat i nogle reelle pointer? Jeg vil starte med at sige, at djøfferne er jo rigtig mange fagligheder. Det spænder fra, man kan sige, lederne, dem der sidder i administrationen, men der er så sandelig der også djøffere, som har med det borgernære at gøre. Der er djøffere, der sidder og løser børnesager osv. Så på den måde, så synes jeg, at det er meget vigtigt at se mere nuanceret på, jamen hvad er det for nogle roller og opgaver, som vi går og udfører. Man kan sige, jeg kan ikke helt se, at man kan sige det her med, at der skal være kommet for mange djøffere ind i den offentlige sektor. Jeg synes stadigvæk, det er et relativt lille tal, vi kigger på. Når vi ser i kommunerne, så har vi måske 7.000 djøffere, og vi har næsten 450.000 kommunale ansatte. Så man kan sige, på den måde er vi jo ikke i gang med at overtage den offentlige sektor. Men det, der vel er kendsgerningen, det er, at væksten er stor af jer djøffere. Jeg har nogle tal her fra Analyseinstituttet Damvad, som fortæller, at antallet af djøffere i kommunerne de sidste 10 år er steget med 118%, og fremskrivninger med udgangspunkt i den nuværende efterspørgsel viser, at antallet af djøffere frem til år 2030 vil vokse med 50% i staten, 53% i regionerne og 138% i kommunerne. Så I er en gruppe i vækst. Og spørgsmålet er jo så, hvis vi skal tage kritikken op for de to herrer, er der brug for så mange? Ja, det skal jeg jo ikke kunne vurdere, fordi det er jo ikke nødvendigvis mig, der ansætter de djøffere, som kommer ud i den offentlige sektor. Det er jo, man kan sige, de kommunale arbejdsgivere. Det er også, man kan sige, de politikere, som er i gang med at ændre den offentlige sektor, som åbenbart vurderer, at der er behov for de her kompetencer. Vi ved jo generelt, og det er jo også det, som Produktivitetskommissionen var inde på, jamen, altså, hvis vi skal skabe vækst og velstand i vores samfund, jamen, så er vi nødsaget til at hæve uddannelsesgraden blandt man kan sige, befolkningen generelt. Og det vil sige, betyder jo for mig at se, at vi både får kan man sige, højt uddannet og veluddannet i den offentlige sektor, men også i den private sektor. Og det er vel den udvikling, som vi ser. Og det, der vel betinger den her udvikling med flere djøffere, det er jo så også, at der fra politisk hold, og det gælder både rød og blå blok, er et klart krav om, at vi skal have mere for pengene i den offentlige sektor. Man skal køre længere på literen, hedder det så. Og det kræver vel, Dennis Christensen og Jens Jonathan Sten, at man har nogen med indsigt i arbejdstilrettelæggelse, planlægning og økonomi, og få det til at ske. 4 sosu-assistenter sidder vel ikke alene selv, Dennis Christensen, og rationaliserer og gør deres arbejde mere effektivt? Nej, men det er faktisk værre end de tal, du har. Ikke fordi jeg skal bestride dem, de er uden tvivl rigtige, men hvis vi tager det element med, der hedder, at det offentlige gør brug af konsulenter i et enormt omfang. Vi bruger milliarder på private konsulentfirmaer, der kommer og skal fortælle os, hvordan vi gør tingene mest effektivt eller mest hensigtsmæssigt. Det er jo også djøffere, der kommer ind. De er bare lønnet af en anden konto, nemlig fremmede tjenesteydelser i stedet for lønkontoen, så vi har virkelig en gevaldig vækst i det. Det store spørgsmål er, hvem er det, der er i stand til at effektivisere den offentlige sektor? Er det dem, der sidder oppe på rådhuset og kigger på nogle skemaer og nogle regneark, eller er det dem, der går ud i virkelighedens verden? Og der er jo den der store forskel. Vi befinder os ikke i samme produktionslokale. Vi står ikke i samme fabrikslokale alle sammen, og man kan sidde op i den gamle dag, var det sådan et glasrum, der hang op på væggen, ikke? Hvor man kunne sidde op og holde øje med, hvordan tingene nu foregik, og kunne udtænke nye måder at gøre det på. Vi befinder os overalt, hvor der er borgere, ude decentralt, både i kommuner og regioner. Og det betyder jo, at dem, der ved mest om, hvordan tingene kunne gøres anderledes, det var det, man i min ungdom kaldte dem, der havde skoene på. De ved, hvor den trykker. Hvis vi i stedet for brugte den kraft, der ligger i, eller de ansatte får lov til at tænke anderledes, tænke nyt, får lov til at sige, hvorfor gør vi det dog på den her måde? Det kunne da være meget smartere, at så ville vi kunne få nogle helt andre forandringer og langt mere effektivitet ud af det, end vi får, når det foregår ved skrivebordene. Det bliver simpelthen for verdensfjernt, når det foregår ved skrivebordene. Det synes jeg også, dit første eksempel var et meget godt bud på, ikke? Men omvendt, så skal der jo være nogen, der laver et skrivebordsarbejde for at få systemerne til at spille sammen og hænge sammen. Og det kan man vel ikke gøre, uden at der sidder noget velkvalificeret personale i de afdelinger af kommuner og regioner og sørge for det, Jens Jonathan Sten. Nej, selvfølgelig kan der ikke det, og selvfølgelig har vi brug for djøffer. Altså, så meget af det, kan man sige, djøf-regime, eller styringsregime i hvert fald, som er blevet foldet ud over Danmark de sidste 30 år, på baggrund af 70'erne og 80'erne, hvor økonomistyringen var for løs. Den var for slap ude i kommunerne. Man brugte for mange penge, og velfærdsmedarbejderne havde ikke
vi havde større tiltro til dem dergang, og der havde man måske lidt for stor tiltro. Der var i hvert fald, kan man sige, en økonomistyring, som var for slap, ja, grundlæggende. Og det har man så strammet op på. Men spørgsmålet er bare, hvornår kan vi begynde at diskutere, om vi har strammet for meget op? Altså den tænkning, som jeg synes også lidt ligger i dine spørgsmål i virkeligheden, som jeg også på et tidspunkt hørte en chefkonsulent fra Kommunernes Landsforening sige, jamen det var, for at effektivisere, er vi nødt til at ansætte flere administratorer. Og jeg har siddet der, jeg har tænkt så længe over den. Vil det så sige, at hvis vi bare ansætter flere administratorer, så bliver den kommunale velfærd i sig selv mere effektiv? Og så kan vi jo netop lave de der lineære fremskrivninger, som blandt andet Dambad har lavet, tror jeg faktisk, for Djøf på et tidspunkt, hvor der ikke rigtig er nogen øvre grænse for, hvor mange Djøf'er vi har brug for i 2050. Det er ved med at stige. Og det effektiviseringspotentiale, som Djøf'erne kan indhente, det er der begrænsninger på, og det er det, vi skal diskutere. Og hvis vi skal se helt ud i den praktiske virkelighed, hvordan nogle af de her effektiviseringssystemer, de bliver udfoldet, jamen så ender det meningsløst. Et godt eksempel, jeg har fra en sygeplejerske, som skulle skifte en bandage, et sår på en patient. Hun ser, at pæren i hendes lampe, den er gået. Hun kalder den nærmeste medarbejder, jeg ved faktisk ikke, om det er en portør, Dennis, der har den slags opgave. Jo, det vil det være tydeligt. Det vil være den nærmeste portør, kommer, og han vil gerne skifte hendes pære. Det kan han faktisk ikke få lov til, fordi han har opbrugt sit nærlager. Det vil sige, at han skal så skrive en rekvisition, og den skal sendes op til en djøffer et eller andet sted i administrationen, der så skal godkende, at han må få flere pærer ned. Men det kan sygeplejersken jo ikke bruge til noget, for hun skal skifte pære nu. Det, der selvfølgelig sker praksis, det er, at portøren går ind og tager fra en pære i stuen ved siden af og skifter den. Så løser man problemet. Og det er jo det, der er en masse, kan man sige, af den slags problemer, som netop Dennis også påpeger, som skal løses på jorden, hvis vi gerne vil have en mere effektiv velfærd. Og Lars Kvistgaard, her er vel en pointe, at når man har en masse administratorer til at sidde på nogle kontorer og organisere, så går der også meget nemt bureaukrati og skemaer, og jeg skal komme efter dig i den. Der er jo ingen tvivl om, at man kan sige, at den måde, som man leder den offentlige sektor på, den skal jo i en vis grad være præget af, man kan sige, både papirgang og så videre. Men jeg skal jo selvfølgelig ikke nødvendigvis sidde og forsvare styringsregimer, som er tåbelige. Og Men kan man så sige, styringsregimer, som er tåbelige, siger du, er de i virkeligheden ikke tit et udtryk for, at der sidder netop for mange af din slags med jeres faglighed, og så vokser der nogle styringsregimer frem, som ingen kan gennemskue, og derfor kan det blive voldsomt vanskeligt pludselig at få skiftet en pære? Nej, det mener jeg sådan set ikke. Altså, der er jo rigtig mange, som kan finde på at lave styring. Det er jo ikke kun djøffere. Det er jo også, man kan sige, den afdelingssygeplejerske, som også sidder og skal styre de medarbejdere, hun har. Så der er rigtig mange, der finder på styring i systemet. Så på den måde, så vil jeg sige, at det ikke er nødvendigvis for djøfferne, at det her kommer. Men man kan sige, jeg vil jo give Jens Jonathan ret i, at man kan sige, jeg tror, at vi er kommet derhen af, hvor at hele den her debat, som vi har haft om den offentlige sektor. Jeg er meget enig i, at vi har behov for at have fokus på tillid, og jeg tror også, at vi på en eller anden måde også må erkende, at efterhånden så sidder vi med så mange og så komplekse problemstillinger at gøre, at vi ikke kan nødvendigvis løse de her opgaver uden også at involvere, man kan sige, alle de fagligheder, der er. Og der tror jeg, at vi alle, og også os, som er djøffere, både ledere og administratorer, bør kigge på os selv og sige, jamen, hvordan kan vi få den her dialog tættere på, sådan at vi får en større grad af forståelse af det. Og det er så noget af det, som vi fra Djøfs side, i hvert fald her for nylig, er begyndt at sige, jamen vi vil rigtig gerne have en dialog med både faglige repræsentanter, men også andre organisationer, og jeg ved ikke, om vi har sendt en invitation til dig, Dennis, endnu, men den giver vi nemlig, fordi vi synes... Det på sidste års folkemøde, hvor vi havde debatten også. Fordi det er bekymrende, at vi kommer til at fjerne os så fjern fra hinanden, fordi vi i bund og grund har vi jo alle sammen den samme interesse, og det er en god offentlig sektor, som laver god velfærd. Hvis man har kunnet høre lidt småstøj her i studiet, så er det fordi, jeg lige har delt nogle hovedtelefoner ud til de gæster, og dem skal I tage på nu, for vi har fået en lytter med på telefonen, og det er en djøffer, Tina Andersen fra København. Velkommen. Ja, dag. Jeg har en kommentar til det her debat, fordi nu har jeg hørt på den her debat om djøfisering i overvis. Og jeg synes, det er lidt sørgeligt, at der ikke er nogen, der tager den debat om, at det er jo sådan set, fordi befolkningen stemmer på nogle politikere, som går ind for en strammere styring af den offentlige sektor, fordi der skal barberes penge, der skal laves besparelser på ældresektoren, på sundhedsvæsen osv. osv.
Og der findes jo politiske partier, som gerne vil gøre det anderledes, og hvor de her såkaldte djøfificerede styringsregimer, de ikke udmønte sig ved, at man har skemaer for nærhedstid osv. Ikke? Altså, det ender med, eller debatten er endt i, synes jeg, de senere år, at djøferne er blevet prøveknappe på samme måde, som politiet blev i en lang årrække for nogle politiske beslutninger. Altså, vi er håndlanger for, altså nu er jeg ikke selv heldigvis ansat i den offentlige sektor længere, men det har jeg været, men vi er jo sådan set bare håndlanger for nogle politiske beslutninger, og det er ikke, fordi jeg vil fremlægge mig ansvar eller noget, men jeg siger bare, at det er jo befolkningen i den sidste ende, der stemmer på nogle politikere, der kan sørge for at holde skatten i ro. Tina Andersen, glimrende indspark her til debatten. Tak, fordi du ringede med det. Selv tak. Og lad mig straks sende den rundt her i studiet til Dennis Christensen og Jens Jonathan Sten. Tina Andersen siger lidt det samme, som jeg egentlig også prøvede at spørge jer om før. Der er et politisk krav om besparelser, om effektivisering, og der beder djøfferne vel bare håndlanger. Så Jens Jonathan Sten, er det ikke forkert at skyde på djøfferne som fag, som gruppe i den her debat? Er det ikke i virkeligheden en politisk debat, der handler om, hvor effektivt man gerne vil have den offentlige sektor, og der må man så tage sit politiske valg? Der er ingen tvivl om, at der er nogle ideologiske strømninger i det her. Der er nogle grundlæggende politiske konflikter. Jeg vil ikke sidde og rose eller forsvare den måde, som man styrer den offentlige sektor på, hverken fra den forrige eller nuværende regerings side. Jeg har også selv siddet i hendes situation som fuldmægtig i Kulturministeriet, som heller ikke var det sjoveste job, jeg havde haft. Der følte jeg mig også lidt som en håndlanger, der fik skæld ud, når jeg snakkede for meget med borgerne. Men det er jeg sådan set enig i. Man kan sige, det der er problemet i det her, det er, hvad er det så løsningen er? Det er effektiviseringspres, de effektiviseringskrav, vi har. Og det er lidt det, jeg selv... Der siger Tina Andersen, jamen så stem dog på nogle andre politikere. Ja, men det er bare ikke, altså kan man sige, embedsmændene siger det samme, uanset hvad for nogle politikere, der sidder i regeringen, der sidder i ministerierne. Så det vi får nu, det er de samme svar. Man kan se, vi får en produktivitetskommission, der for eksempel folder alle mulige løsninger ud. Der er faktisk, i det arbejde, de laver, der er der faktisk også en rapport, der handler om motivation hos de offentlige ansatte, som handler om, hvordan kan vi få mere ud af kernemedarbejderne, så i virkeligheden, som handler netop om tillid og faglighed, der skal sættes fri. Der har ingen offentlig diskussion været, der har ingen fokus været på den, fordi når embedsmændene trækker det frem, der er deres kerneløsninger, så er det det, der passer til regnemodellen i Finansministeriet, og det er mere af det samme. Det er mere styring. Og Lars Kvistgaard, nu blev kaldt Tina Andersen for håndlanger for politikerne, men man kunne vel også næsten kalde jer sådan for en slags republikanergarde, der slår vagt om politikerne, ligesom Saddam Hussein i sin tid havde sin republikanergarde, der skulle beskytte ham mod kritik for den store verden. Og Jens Jonathan Sten har vel en pointe i, at uanset hvem der er på den politiske magt, jamen så tænker djøfferne i embedsmandsstillinger i virkeligheden videre af det samme spor. Der er ingen tvivl om, at vi som djøffer, jamen vi er jo fanget i det her spændfelt mellem en politisk ledelse, som jo har nogle visioner og vel også nogle interesser, uanset om det så er den ene side eller den anden side af tinget, som vi har med at gøre, som gerne vil lave nogle forandringer for at sikre, at vi har en velfærd fremadrettet. Og det kan man sige, der træffer de jo nogle beslutninger, og så har de jo nogen, der skal realisere de her opgaver. Og det er jo så djøfferne, som har den her lod. Der kan man jo så sige, og her bliver vi jo så fanget i og med, at vi jo altså så også har en hel masse kolleger, som vi skal have en dialog med omkring, hvordan får vi udmøntet og realiseret de her opgaver. Og jeg synes ikke nødvendigvis, det handler om, at vi slår ring om politikerne. Jeg tror snarere, at vi er drevet af den loyalitet i forhold til det system, der er, at vi selvfølgelig så vidt muligt prøver at realisere de politiske beslutninger, som der bliver truffet. Og så får Dennis Christensen det sidste ord i den her runde. Jamen, jeg synes, Tina har ret i sin pointe, men jeg synes dog, man skal tilføje, de offentlige ansatte har altså også, synes jeg, en grundlæggende interesse i, at vi har en effektiv offentlig sektor. Altså, de skattekroner, vi får stillet til rådighed, de er altså opkrævet for folk, der knokler hver eneste dag for at tjene deres løn hjem. De penge skal der komme mest mulig velfærd ud af. Men jeg synes, det grundlæggende problem i virkeligheden er det, som en svensk politolog, der hed Bo Rothstein, engang opfandt et udtryk for, nemlig det, at han kaldte djøfferne for teknisk kompetente barbarer. Tag det nu roligt, Lars. Det er ikke ment så voldsomt.
Men det, vi har brug for, det er jo teknisk kompetente medspillere på velfærden. Altså som har de kompetencer, som skal til i den offentlige sektor, for at vi fungerer. Det, vi ikke har brug for, det er folk, der bliver sat til opgaver, som bare er, om jeg så må sige, fuldstændig uden indsigt, fuldstændig uden føling med velfærd og offentlig service. At bruge regneark og tælle og måle og veje. Det er det, der er med til at ødelægge vores muligheder for at lave en individuel håndholdt velfærd. Du lytter til P1 Debat. Vi diskuterer djøfificering. Er det et problem, at der bliver flere og flere jurister og økonomer i den offentlige sektor og i den politiske debat, eller er det ren hets mod jurister og økonomer at hævde det? Med her i debatten har jeg Lars Kvistgaard, formand for Djøf Offentlig, Dennis Christensen, formand for FOA, og Jens Jonathan Sten, stifter af tænketanken Cevea og chefredaktør for netavisen Pio. Og du kan som lytter ringe og blande dig i debatten på telefon 80 20 80 00, og det har Rasmus Brede gjort. Velkommen til, Rasmus Brede. Ja, tak for det. Hvad er dit take på debatten her? Jo, men altså, sådan som jeg ser det, så er problemet med akademikernes overvægt både i den politiske debat og politik, at det giver nogle blinde vinkler. Et rigtig godt eksempel er den her forringelse af efterlønnen, som Dansk Folkeparti, Radikale, Venstre og Konservativ indførte i sidste regeringsperiode. Medierne tegnede et billede af den friske tandlæge, som gik rundt på golfbanen og nød sin efterløn. Og billedet blev bakket op af akademiske eksperter, som havde regnet ud, at det var det bedste at gøre at forringe efterlønnen. Ikke? Og et bredt spektrum af politikere, de var alle sammen enige om, at efterlønnen skulle afskaffes. Problemet ved det billede er, at det ikke havde rod i virkeligheden. Altså i 2011 var 83% af dem, der var på efterløn, faglærte eller ufaglærte. Og under 2% havde en lang videregående uddannelse. Altså med andre ord, så var det akademikerne, der fyldte debatten, og det var dem, der tog beslutningen, men det er mig og mine kollegaer på gulvet, som mærker konsekvensen af det. Altså det er ikke akademikerne, der bliver nedslidt eller må tage piller for at komme ud af sengen om morgenen. Altså så det, der er min argumentation, det er, de ligesom mikler deres egen kage. Rasmus Brede, rigtig mange tak for det indspark, og det var faktisk et rigtig godt springbræt til det næste, vi skal diskutere. For et spørgsmål, når vi snakker om djøffer, det er så også, om de egentlig udgør et demokratisk problem. Og Jens Jonathan Sten, du mener, at det er et problem, at for eksempel 6 ud af 8 partiledere i dag er djøffere. Og ser vi på hele Folketinget, så er 72 folketingsmedlemmer djøffere eller i gang med en djøffuddannelse. Det er knap 42% af alle folketingsmedlemmer. Hvorfor er det et problem, at der sidder så mange veluddannede mennesker i Folketinget? Jeg kunne næsten ikke sige det bedre, end det, som der blev sagt her af spørgerne, eller den her kommentar. For det handler om, det er jo netop, at der er spørgsmål, som falder under den politiske radar. Uanset hvor veluddannet og hvor kloge og intellektuelle vi er, så er vi påvirket af den omgangskreds, vi færdes i, og den opvækst, vi har haft. Og hvis man ikke har haft berøring med for eksempel nedslidning, ikke kender til mennesker, der har haft behov for efterløn, så kan man jo heller ikke se behovet for at have det. Og det betyder så, at man kommer til at lave en håbløs politisk løsning, nemlig at afskaffe det her for alle. Og vi kommer til at se, de kommende år kommer vi til at få en diskussion om, at vi har brug for en mere fleksibel tilbagetrækning, så for eksempel nogle af Dennis' medlemmer, så nogle af medlemmerne, ufaglærte medlemmer i 3F også kan komme tidligere på pension. Det er der simpelthen behov for det kan ikke betale sig, og det er for hård en løsning at straffe de her folk, som har været så længe på arbejdsmarkedet, meget længere end jeg har, og jeg kommer til at være som djøffer. Og Lars Kvistgaard, her er der vel noget, der er værd at tage fat i og diskutere, at vi har så mange med en djøf-baggrund siddende i det politiske system. Det giver vel en blindhed fra en masse aspekter af virkeligheden? Jamen, jeg ved, man kan sige, det handler jo bund og grund om, hvordan er det, vi laver politik. Altså, jeg har godt hørt den her debat, man skulle være blind og døv, hvis ikke man hørte det her med at der åbenbart skulle være for mange akademikere, som er politikere. Man kan sige, men man kan jo spørge sig selv, jamen, hvordan skulle man så gøre noget ved det? Skulle man forbyde, at man havde akademikere i Folketinget? Men man kan vel til en start erkende måske, at det er et problem, at man har for mange, der tænker de samme få og små tanker.
Men nu vil lige få lov at fortsætte den her vej, for man kan sige, det er fordi, jeg tror faktisk, vi kommer hen til det, som du også spørger efter, at det er jo ikke, i demokrati er det jo ikke sådan, at vi skal forhindre nogen til at komme og hen og kan man sige, ytre sig og repræsentere sig selv politisk. Man kunne sige, hvis nu der var 40% portører i Folketinget, vil vi så også, som Dennis, vil vi så synes, det var problemet? Nej, det handler jo i bund og grund om den måde, som den politiske debat er. Hvordan bliver den vagt? Hvor er det, den får sin indspark? Når det kommer til Folketinget, når det kommer til byrådene og regionsrådene, jamen så handler det jo om de partiforeninger, som er den måde, som man laver politik derude og så videre. Og det er da klart, at som menneske, uanset om man er akademiker eller ej, så vil man jo altid have blinde vinkler, og det er jo der, hvor man skal hjælpes i forhold til den dialog med sit bagland, man har og så videre, ikke? Så på den måde, så kan man sige, jeg vil ikke sige, jeg vil sige, at løsningen, den handler jo simpelthen om, hvordan er det, vi får lavet politik, hvordan er det, vi får afdækket de udfordringer, der er i samfundet. Og hvis vi netop ser på Folketingets sammensætning i dag, jamen så er det jo rigtigt, som jeg selv lige sagde før, der er 72 folketingsmedlemmer, som er djøffere eller i gang med en djøffeuddannelse, men de spreder sig jo ud over et stort politisk spekter. Vi kan tage 2 jurister, de fleste kender Pernille Skipper fra Enhedslisten, Søren Pind fra Venstre. De har begge den samme uddannelse, men de lever på hver sin planet og ser virkeligheden på hver deres måde. Så Dennis Christensen, er det ikke grundlæggende fornuftigt, at selvom folk kan være meget uenige om mål og midler i den politiske debat, så kan man alligevel finde ud af at diskutere sammen, fordi man har et fælles fundament i form af en akademisk uddannelse, som gør, at man anerkender, hvordan man ser på, hvad der er sandt og falsk i den her verden? Jo, men så er det, du taler om, jo i virkeligheden et teknokrati, og ikke et demokrati. Altså, jeg synes i modsætning til Lars, jeg synes, det kunstneriske indtryk var i top. Du fik snakket rigtig flot udenom. Og det, Lars ved, jeg plejer at drille med, så det overlever han nok. Og han smiler også stort, så no offense. Men i demokrati, der skal de besluttende organer skal jo afspejle befolkningen så langt det overhovedet er muligt. Det gælder både, hvad angår uddannelsesbaggrund, social baggrund, religiøs baggrund, hudfarve, seksuel orientering osv. Altså det ypperste for et demokrati, det er jo, hvis vi virkelig kan sige, at det afspejler befolkningen. Det, der sker i de her år, som er rigtig, rigtig uhyggeligt, det er, at vi får koncentreret beslutningstagningen, både i Folketinget og ude i kommunalbestyrelser og i regionsråd, får vi jo koncentreret til nogen, der har den samme omgangskreds, som Jens Jonathan var inde på. De har den samme baggrund. De lever i de samme velhaverghettoer i Nordsjælland og så videre, så videre. Hvor nu at sætte det på spidsen. Det betyder, at man har simpelthen ikke fornemmelse af, hvad optager en almindelig dansker. Og det kan du jo se, vi fra tid til anden, så får vi de her politiske perioder, hvor der simpelthen er uoverensstemmelse mellem, hvad danskerne tænker og hvad politikerne tænker. Det er utrolig farligt. Altså, men det er vel ikke djøffernes skyld, Dennis Christensen? Nej, det er jo ikke dem, der vælger. Det er vel et udtryk for, at den politiske debat i partierne er for smal, og at der er for få, der overhovedet vil deltage i det. Hvorfor er alle dine medlemmer ikke meget mere fremme på banen i den politiske debat, for eksempel? Jamen, jeg tror, det bider sig selv i hanen. Altså på den ene side, så er politik blevet gjort til noget forfærdeligt vanskeligt noget at deltage i. Det kan vi jo se på især måske kommunalbestyrelser og regionsråd. De politikere, der sidder der, de har rigtig, rigtig vanskelige vilkår ved både tidsmæssigt og indsigtsmæssigt at kunne deltage på lige fod med nogle professionelle administrationer. Det samme gør sig gældende i Folketinget. Omvendt, så er det jo den danske befolkning, der vælger djøfferne ind, og ikke djøfferne selv. Det er de jo alt for få til det danske samfund. Det er jo sådan set der, det demokratiske underskud ligger. Så der er jo ikke noget komplot i det. Nej, så det er jo ikke djøfferne, der skal skilles ud for det. Det er det politiske klima, vi skaber, hvor der ikke er plads og rum til, at man optræder som almindelig dansker. Jo, det er der et enkelt parti, der er kunden. Altså, Dansk Folkeparti har, så må sige, brudt en kile ind i djøffokratiet, havde han sagt, med at tale almindelig dansk, så almindelige danskere forstår det, med baggrund i almindelige danskeres problemer. Og det var ikke for at fremhæve Dansk Folkeparti, bare for at sige, det er sådan set der, hvor man kan fornemme folkeligheden. Men nu du nævner Dansk Folkeparti, så er det jo netop interessant i den her sammenhæng, for hvis du ser på deres folketingsgruppe, så er det jo en folketingsgruppe, som uddannelsesmæssigt matcher befolkningen i meget stort omfang, med få akademikere og mange faglærte og ufaglærte og socioassistenter og lignende jobs. Så Lars Qvistgaard, det betyder noget for den politiske debat, kan man jo bare se ud af det eksempel, som vi snakker om her med Dansk Folkeparti, hvad sammensætningen er af dem, der går ind i det. Men det er selvfølgelig svært at bebrejde jer, at I fylder meget. Jeg synes ikke, at man kan bebrejde også, at man kan sige, at vælgerne synes, at det er djøfferne,
som skal vælges ind. Altså, jeg synes på i bund og grund, at den her debat er lidt afsporet. Det var egentlig også det mit eksempel med, at hvis nu der var 40% portører, vil vi så være tilfredse, eller vil vi ikke være tilfredse? Så vil vi få en seng alle sammen. Det handler, jeg tror i bund og grund lige så meget, det handler om, jamen, hvad er det for en erhvervserfaring, man har? Altså, et er, at man har en uddannelse, det andet er også, hvad man får lært igennem livet. Og der kan man sige, Dennis er et eksempel, du har været portør, nu er du blevet en fremtrædende fagforeningsperson. Jeg selv, jamen, jeg har også, kan man sige, undervejs i mit arbejdsliv skiftet fra det, jeg var uddannet til at arbejde med andre opgaver. Så jeg tror i bund og grund, at vi skal passe på, at vi ikke, kan man sige, alene dømmer de folkevalgte og dem omkring dem på deres uddannelse. Så når vi skyder på det her, Jens Jonathan Sten, i denne debat, så handler det måske i virkeligheden mere om, at man skal skyde på, at der er alt for mange, som ikke har nogen reel erhvervserfaring i det politiske system, altså som har været 10 år på en arbejdsplads, før de pludselig bliver politisk aktive, men at der er en tendens til, at de vælter direkte fra statskundskabsstudiet, og alt for meget kaffedrikkeri i DSU og VU og hvad de andre politiske ungdomsorganisationer hedder, og vupti, pludselig har de et jagtsæt og en folketingskandidatur. Jamen, det tror jeg, der er et stort problem. Altså, jo mere erhvervserfaring, jo bedre, og det er, om det er på gulvet eller som direktør, eller hvad det er, det er sådan set ikke så afgørende. Men jeg synes bare, altså det der bliver sagt her fra Djøfs side, det er jo, at som om, at der er nogen, der ønsker en ensretning den anden vej. Som om, at Dennis eller jeg skulle ønske ekstremt mange portører i Folketinget, eller at vi skulle gå ind for forbud eller kvotering eller nogen slags. Det er slet ikke det, der bliver nævnt. Hvis vi skal vende tilbage til det der udgangspunktet, så har vi i Danmark et ideal om at have ikke bare et demokrati, men det man faktisk kaldt et repræsentativt folkestyre. Det var det, der var vores ideal. Og det vi jo kan se, det er, at vi bevæger os længere og længere væk fra det. Og at djøfferne skulle være fuldstændig uskyldige her, det er jeg meget i tvivl om. Fordi man kan se, netop som Dennis siger, hvordan man, og sådan en del af fødekæden som politiker, inden man bliver Christiansborg-politiker, er der mange, der sidder ude i kommunalbestyrelserne. Og der bliver man jo skræmt væk. Hvis man ikke kan læse og stave, så er det fuldstændig umuligt at være der. Ja, og hvis så man ikke skal man nok heller ikke være der. Hvorfor ikke? Og hvis man, det kan jeg da ikke se, så skal man have hjælp, og så skal man kunne komme igennem. Okay. Det må da bestemt være et ideal. Men det vi bare kan se, det er, at man beder helt almindelige mennesker, som i øvrigt skal passe et fuldtidsjob, om at møde ind hver onsdag aften og have læst 500 sider. Jeg kan godt klare at læse 500 sider på en uge, men jeg skal kunne læse 500 siders gennemforberedt lovarbejde for nogle djøffere, der sidder nede i Sønderborg Kommune, så vil jeg altså også blive sat fuldstændig skakmat. Så vi skaber jo et system og en kultur, hvor man, hvis man skal være politiker, så er man nødt til at have en lang videregående uddannelse. Og jeg vil altså også sige, og det er min sidste pointe. Lad mig afbryde dig her, fordi at, det er måske en meget rigtig betragtning, du har, men hvad pokker vil du gøre ved det? Fordi det er vel ikke djøffernes skyld, at det er sådan. Men lad os da starte der. Jeg prøvede for en 4 år siden, der var jeg ude og holde oplæg for sådan 450 håbefulde unge statskundskabsstuderende, som sad foran mig. Og jeg sagde netop i den her diskussion det samme som at sige, jamen politikere, det er ikke noget, man uddanner sig til. Og de der unge mennesker på statskundskab, de blev pisse sure på mig. For de følte jo, at de var klogere, og de vidste mere omkring det politiske system. De kom til at kende i hvert fald det antanæiske bysamfund, og de kendte teorierne og Weber og det hele. Så de vidste jo mere omkring, hvordan politik fungerede. Så selvfølgelig havde de første ret til at blive politikere. Og det er bare et nybrud. Det skaber altså en kultur, hvor man ikke har respekt for dem, som ikke har en lang videregående uddannelse. Og jeg tror, at de har i dag meget svært ved at blive politikere, fordi de bliver skræmt væk, så snart de engagerer sig i det. Og så får du det sidste spørgsmål i den her runde, Lars Kvistgaard. Hvis Djøf skulle gå ud og prøve at arbejde på at forbedre jeres renommé, så skulle I måske gå ud og ligesom lære jeres unge medlemmer. Vent nu 10-15 år med at gå ind i politik. I har trods alt fået noget snavs under neglene. Jamen, jeg synes, det er sådan et lidt besynderligt eksempel, Jens Jonathan kommer med, fordi man kan sige, jeg tror, der er ofte, altså, hvor er det uddannelsen af engagementer, som kommer først? Mit indtryk er, at der er rigtig mange af de her ungdomspolitikere, som har engagementer allerede som 13, 14, 15-årige, og når de så skal vælge uddannelse, jamen, så vælger de så nogle af de her uddannelser, som så også understøtter deres engagement. Jeg tror, at det politiske og uddannelsesvalget kommer langt tidligere i den her sammenhæng. Men lad mig så lige sige, fordi i forhold til det her med jamen, hvem kan så varetage opgaverne inden for både byråd og Folketinget. Der synes jeg faktisk, at vi kan se en bevægelse, hvor der er adskillige kommuner, hvor man er i gang med at kigge på, man kan sige, hvordan er det, man laver dagsordner, hvordan er det, man præsenterer de politiske sager. Og det er jo, kan man jo sige, det er jo sådan nogle som mine medlemmer, der faktisk sidder i gang med at prøve at skrue de her ting sammen, sådan så man får understøttet en beslutningskultur, så alle kan være med. Og det skal vi da selvfølgelig helt klart have mere med af, fordi
jeg er jo enig med Jens Jonathan og Dennis, at vi skal jo have repræsentativt demokrati, men det handler jo altså også om, hvem det er, der vælger os til at sidde og træffe beslutningerne. Du lytter til P1 Debat. Vi diskuterer djøffernes omsiggribende rolle i samfundslivet. Med i debatten er Lars Qvistgaard, formand for Djøf Offentlig, Dennis Christensen, formand for FOA, og Jens Jonathan Sten, stifter af Tænketanken Cevea og chefredaktør for netavisen Pio. Og vi har været rundt om der er for mange djøffer ansat i den offentlige sektor og i Folketinget, men spørgsmålet er så også i almindelighed, om de fylder for meget i den offentlige debat. Prøv lige at høre et par tal her. Kun 7% af befolkningen har en lang videregående uddannelse, men på avisernes debatsider står disse 7% for 42% af indlæggene, mens indlæg fra ufaglærte og faglærte til sammenligning kun fylder 9%. Jens Jonathan Sten, det er Cevea, din tænketank, som har lavet den her optælling. Hvad skal vi med den? Jamen, det er jo bare et helt simpelt billede på, hvem er det, der kommer til ord? Hvem er det, man lytter på og inddrager i den offentlige debat? Hvem er det, der føler, at de selv kan sætte en dagsorden og tror på det? Det, vi arbejder meget med i Cevea, når vi gør det her, det er sådan set ikke bare analytisk, det er også uddannelsesmæssigt. Vi har fat i en masse grupper, som blandt andet er Dennis' medlemmer, hvor vi prøver at klæde lærere, socioassistenter og pædagoger og lignende på til at indgå i den offentlige debat. Og det vi altid starter med i de der uddannelsesforløb, det er en periode, hvor de ikke tror på, at der er nogen, der gider at høre på dem. De tror ikke på, at det, de har at sige, det har nogen væsentlighed. Når man diskuterer normering i en daginstitution, jamen, så tror pædagogerne, jamen så er det nogle regnedrenge, der skal have lov at tale, så er det måske en professor fra DPU, og så er det nogen inde i forvaltningen. Det er de 3 grupper, som man skal høre. Og der prøver vi altså at sige, jamen I har faktisk noget at bidrage med, og I skal sige det højt. Så faktisk så har der sådan en meget væsentlig selvtillidsopbygning i det her. Og det tror jeg er en stor del af forklaring på, at der er så mange grupper, som ikke deltager eller bidrager i den offentlige debat i dag, fordi de simpelthen ikke tror på det. Det er ikke, fordi der er nogen konspiration, der holder dem væk, men de tror faktisk ikke på, at der er nogen, der gider at lytte på dem. Og det problem har dine medlemmer ikke, Lars Qvistgaard. I fylder som sagt fint på debatsiderne. Hvorfor har I så travlt med at belemre os andre med, hvordan verden hænger sammen? Ja, altså man kan sige, jeg synes egentlig, jeg køber altså ikke ind på den her præmis, at det er et problem, at der er højtuddannede, der ytrer sig. Snart tværtimod, så synes jeg, det kun vi kan glæde os over, at folk, som ved noget om tingene, har lyst til at blande sig i den offentlige debat. Det, som det så handler om, det er jo så også det, du er inde på. Det er jo så jamen, hvad så med alle de andre? Hvordan får man dem på banen? Og det... Spørgsmålet er, at man kan sige, det er jo, hvem er det, der træffer beslutningerne, at man skal komme til ord. Det er der jo, i hvert fald når de skrevne medier, så er der nogle redaktioner osv. Det selvsvarende jo både med de elektroniske medier osv. Omvendt må man jo så sige, at nu prøver jeg også sådan lidt at være på de sociale medier, og der synes jeg da ikke, jeg kan se noget problem i forhold til, hvem der har noget på hjertet. Der bliver der både høj og lav, som ytrer sig, så man kan sige, der er masser af kanaler til at komme til ord, og efter mit indtryk, så bliver de altså også brugt. Og jeg vil også sige, at hvis jeg kigger på debatten bredt i det her land, jamen så er vel de fleste synspunkter repræsenteret, hvis man orienterer sig selv bredt. Det kræver det vel også, Dennis Christensen, at man gør, så man får alle de nødvendige input, man vil have. Det er klart, hvis man kun lige viser en lille tynd avis hver dag, som måske er meget djøf-agtig, jamen så får man et skævt billede, men det må vel være op til folk selv at gøre en indsats. Jamen, det synes jeg, du har ret i. Altså, når vi kigger ud over den danske debat, så er den meget, meget bred og omfatter et væld af emner. Men prøver man så lige at dykke en tand længere ned i den, så er den i den grad djøfiseret. Og nu er det ikke for, at du skal stå for skud igen, Lars. Men det gør han jo. Ja, men måden, vi diskuterer det på, den er i den grad djøfiseret. Du kan ikke have en nyhedsudsendelse på tv eller en nyhedsudsendelse på radio, uden at det, der tæller, det er eksperterne. Altså så er det uanset, om det er bankøkonomen, eller det er den universitetsuddannede ekspert på det ene eller det andet. Men det er jo så også et mærkeligt almuevælde, du så vil tale for, hvis vi ikke må høre på dem, som trods alt har noget indsigt mere, end en portør har. Undskyld, jeg siger det. Ja. Du kender ikke portøruddannelsens indhold. Jeg nævnte for dig, før uddannelsen startede, jeg havde både første og anden modul. Nå, tilbage til alvoren. Nej, det er, selvfølgelig skal man blande sig, men vi får hævet diskussionen væk fra ganske almindelig dansk snak. Altså bare
Tag den præmis, al diskussion omkring økonomi og reformer foregår på, at vi skal øge arbejdskraftudbuddet. Men pokker fatter, at vi skal øge arbejdskraftudbuddet, når vi har så mange ledige, og vi jo snakker om, at vi har mange uden for arbejdsmarkedet, der burde have en chance for at komme ind. Men Dennis Christensen, nu bliver jeg lidt nødt til at afbryde, for det er vel et rigtig godt eksempel på, at djøfferne måske har en betydning, fordi det kan godt være rigtig svært at fatte, at vi skal øge arbejdskraftudbuddet. Men der er der nogen med større indsigt i samfundsøkonomien, end du og jeg til sammen har, der kan sige, jamen ud fra alle mulige metoder og systemer, så kan vi se, at der er et klart behov for det. Og det burde du vel lytte efter mere end bare så sige, det er noget mumbo-jumbo, som jeg skyder til side. Nej, jeg vil starte med at lytte og sige, hvad er det så for job, det skal være til? Og så derefter få, og det er jo i sidste ende Finansministeriets regnmaskiner, vi snakker om her, få dem til at forklare mig, hvorfor pokker er det, vi tager højde for en eller anden udvikling om 10-15 år, når vi i dag står med ledige, der ikke kan komme i arbejde. Hvorfor er det, vi banker dem oven i hovedet? Men det var nu ikke så meget for at gøre det til problem, det var for at nævne et eksempel på, at vi fører en debat på en måde, som er svær at komme ind på. Jeg synes jo, det er fantastisk befriende at læse, når der engang mellem kommer et indlæg. Det kunne være en af mine egne medlemmer, det kunne være en sosu-assistent, som skriver om sin virkelighed, sin hverdag ude på det plejecenter, hvor hun arbejder, og hvordan det opleves. Det er jo den del, vi mangler. Ikke at vi skal have socialrealisme hen over alt, men at få diskussionen hævet ned fra universitetets udkigsposter og så ned på jorden og foregå på en måde, hvor man som almindelig dansker kan deltage og ytre sin mening. Det er ikke, fordi danskerne ikke har meninger. I skal lige tage jeres hovedtelefoner på, fordi at her har jeg fået en lytter med, som har et spændende indspark fra Frydendal fra Randers. Velkommen. Goddag. Du har studeret lidt, hvordan de gør i Holland. Ja, og andre steder. I Holland, der har man altså inden for de sidste 10 år fuldstændig revolutioneret hjemmeplejen, hovedsageligt ved at spare hele ledelseslaget væk. Og det startede med nogle sygeplejersker, som sagde, at det her det er simpelthen for åndssvagt. Og så lavede de en lille bitte gruppe, som arbejdede, og nu som arbejdede privat, og nu er de altså 9.000 mennesker, som kører en organisation stort set uden ledere. De har bedre resultater, bedre økonomi, bedre tilfredshed, bedre, og de er meget bedre kvalificeret, og der er bedre tid til at lave kaffe og det hele. Det er simpelthen ud med hele laget, fordi at det kan lade sig gøre i dag. De ledelsesteorier, som bruges i dag, de er forældede. Man har også set det inden for softwareudvikling, hvor der er noget, der hedder Scrum, som har betydet, at hvis man skraber en hel masse gammelt ravelse ud, så kan man sætte tempoet op til det tredobbelte og spare udgifterne ned til en tiendedel, og det er ikke lyv. Og det handler altså om, at nogle af de gamle ledelsesmetoder, de er håbløst forældede, og det vi gør, når vi indfører en ny computer eller et nyt dit land, det svarer til, at man putter et gebis i munden, uden at tage de gamle tænder ud. Glemmer det billede, Frans Frydendal, og tak for det indspark til debatten. Og lad mig straks turnere den over til dig, Lars Kvistgaard. I er måske i virkeligheden garanten for, at man holder fast i en tænkning og nogle ledelsessystemer, som hurtigt bliver forældet og som forhindrer i virkeligheden den innovation og udvikling, der skal være i den offentlige sektor. Kan du høre her med det hollandske eksempel som udgangspunkt? Jamen, nu snakker vi jo rigtig meget om den offentlige sektor her i det her program, og det er også det, vi gør generelt. Jeg synes, vi har, og det understreger faktisk en af de problemer, jeg synes, vi har. Der er rigtig mange djøffere i den private sektor, der er kan man sige, 3-4 gange flere. Vi hører aldrig, at det er et problem. Jeg tror generelt, vi har i vores samfund den udfordring, at vi ikke har en tilstrækkelig grad af mobilitet mellem de forskellige sektorer. Som Frydendal siger her, så er det jo faktisk en inspiration fra den private sektor, som bliver båret ind i den offentlige sektor. Det var noget af det så jeg rigtig gerne, at vi skubbede mere på. Det var også noget af det, vi fra Djøfs side i de netop overstående overenskomstforhandlinger faktisk prøvede at presse på, fordi jeg tror, at vi kan lære rigtig meget af hinanden i forhold til de forskellige sektorer. Og i bund og grund handler det jo netop om at skabe, man kan sige, det her fundament for at sikre den her velfærd, som vi gerne vil have. Og så er jeg egentlig, kan man sige, ikke så bundet af, hvad det er for en metode og en løsning, man vælger. Vi er i programmets aller sidste minut. En kort replik til Jens Jonathan Steen og Dennis Christensen her til allersidst. Meget kort, Jens Jonathan. Ja, jeg tror, der er rigtig meget at gøre, og det er klart, for meget andet sted end Djøf skal det her komme. Men det, jeg bare gerne så, og det er også det, jeg prøver selv som Djøffer, det er at få forklaret og få folk til at forstå, at det, der er vores forpligtelse, vores opgave som Djøffer, det er at forstå vores egen selvtilstrækkelighed. Der er masser af ting, vi ikke kan, skal løse eller blande os i, og det er den bundne opgave. Dennis Christensen, 5 sekunder til dig. Jamen, jeg er enig med Frank, der ringede ind. Vi skal have færre, men bedre ledere, og vi skal have større tillid til de ansatte. De har rent faktisk kompetencer at byde ind med. Og det blev det sidste ord i denne debat i dag. Tak til Lars Kvistgaard, formand for Djøf Offentlig, Dennis Christensen, formand for FOA, og Jens Jonathan Steen, chefredaktør for netavisen Pio. Mit navn er Christian Skov. Tak for nu.